Hej, vi har jo projekt ude, og vi har valgt at skrive om ligestilling. Vi har et interview med Marie fra ligestillingsudvalget i Aarhus Kommune. Hun sidder lige heroppe. Hej Marie. Hej. Jeg tager lige noget arbejde. Jeg skal selv Okay. Super. Nå, ja, vi vil starte med at spørge, hvem er I, og hvad laver I? Jo, vi er Aarhus Ligestillingsudvalg, og vi arbejder på at få mere ligestilling i Aarhus. Det er rigtig meget omkring, blandt andet Aarhus Ø, med alle de temmelig firmaer, vi har dernede. Og så vil vi sørge for, at der kommer rigtig mange til, eller en del til Ja. rigtig mange en del kvinder ind i bestyrelsen. Okay, det er jo. Hvorfor er der flest mandlige chefer i Aarhus Kommune? Ja, det ved jeg faktisk ikke. Det er vel mest kvinderne, de får de bedste uddannelser. Og ja, så forstår vi ikke rigtig hvorfor, men vi har en teori om det mest på grund af de mange mandlige chefer, eller de mange 50-årige mandlige chefer, der er. Ja. Fordi de kommer jo, de blev født i den tid, hvor kvinder de var lidt lavere stående. Jo. Og så vil de også være mere forberedt til at ansætte dem ind i bestyrelsen. Ja. Ja, vi har set en undersøgelse fra 2012, hvor det viser, at mænd steg fra at have 30% mere løn end kvinder til 14% i 2012, og det burde jo ikke ske. Hvad mener du om det? Jamen, jeg mener ikke, vi kan gøre så meget ved det, fordi det er arbejdsmarkedets partner, som der styrer det hvem vi skal have. Og så hvis vi skal gøre noget som helst ved det, så skal vi have virkelig, virkelig mange aftaler med lederne på firmaerne om omkring ligelønner. Der er også rigtig mange af de der firmaer, der har fordomme om, hvor gode mænd og kvinder de er. Det kan vi ikke gøre så meget med. Ja. Det vi gør det, vi kan godt gøre. Så er der det der hotel til The Sky, hvor der er lavet en hotel i Silberkvinder. Hvad synes du om det? Jeg synes virkelig, det er landeligt, at mænd de bliver så sure over det. De bliver bare misundelige over, at man har en kun kvinder. Det er virkelig overhovedet ikke vigtigt. Det er overhovedet ikke vigtigt. Det er ikke noget med ligestilling. Hvad vil du sige til, hvis mænd laver en etage for mænd? Ja, altså, I kan jo godt gøre det, men det er jo ikke, I kan jo ikke undskylde, eller begrundelsen for, at de har gjort det, det er fordi kvinder ikke går ud, og nogle kvinder ikke går ud. Det vil også være nogle mænd, der går ud. Ja, men det kan man godt sige, men altså, hvis de har det sådan, så kan de godt opleve en ny sag, så kun for mig. Men de har overhovedet ikke samme begrundelse for det. Det er alt mærkeligt, hvis de gjorde det. Er der en grund til mænd til nogle kvinder? Nej, jeg vil ikke sige, at jeg decideret grund. Det, altså, vi arbejder bare mere på, at det er jo det, jeg sagde før, også med fordomme omkring, eller hvad nogle firmaer har med mænd og kvinder. Ja. Udover det, så er der ikke nogen decideret grund. Nej. Hvordan vil I få muligheder for alle? For lige muligheder for alle? Prøv lige at sige det igen, jeg forstår det ikke helt. Hvordan vil I få lige muligheder for alle? Nå, ja. Altså, vi snakker med rigtig mange ledere om, at med at få, jeg ved sgu ikke lige, hvad jeg skal sige der. Vi prøver at få forhandlet mange forskellige udvalg. Og så, altså for eksempel i dag her, om nogle timer, der skal jeg også med til sådan møde omkring økonomien her. Og det kan godt blive en lang kamp, hvad vi har med. Men vi selvfølgelig gør, hvad vi kan. Okay. Har I fået nogle vigtige ting igennem for ligestilling i Aarhus? Altså, nej, vi har ikke fået det helt store endnu, men vi har fået nogle små ting igennem, og det er også den vej, vi prøver at komme, med bare at komme lille. Vi tager bare små skridt i gangen, og så til sidst, så skal det nok blive noget. Men det skal heller ikke tage for lange skridt, fordi så bliver udviklingen også bliver for stor, og så ved man ikke rigtig, hvad man skal gøre. Okay. Det er bra. Ja, nå, men tak for det. Er du færdig? Det skal være nogen, der Selv tak. Så slutter vi af herfra.